det jeg kan få ud af at holde op med mine symptomer, det er simpelthen det her med at få et overblik i forhold til mig selv og min sygdom. At der måske er nogle sammenhænge imellem det, jeg laver, det jeg egentlig går rundt og laver, om det jeg spiser, det jeg drikker. Også sådan i forhold til, sådan, hvordan jeg ellers mentalt går rundt og har det. Det er vigtigt at holde øje med sin psoriasis af flere årsager. Dels har vi jo alle sammen et ønske om at behandle hudsygdommen så effektivt vi overhovedet kan, og det kan vi jo ikke, medmindre vi ved, hvordan den ser ud, og hvilke gener patienten har af sygdommen. Det er jo meget forskelligt fra person til person. Det, der virker godt ved Somenza, det er, at det kan give mig det her overblik. Det kommer, jeg synes, det kommer meget rundt i forhold til forskellige symptomer, og det jeg bliver måske egentlig også vil kunne blive konfronteret med nogle eller nødt til at stille til nogle ting, jeg ellers ikke ville tænke over. Jeg tror, at Somenza kan hjælpe dialogen mellem læge og patient i at få os til at bedre forstå, hvad der sker i den mellemliggende periode imellem konsultationerne, hvor der lidt groft, kan man måske sige, der er lidt black box time der, hvor vi ikke rigtig ved, hvad der foregår. Og det kan blive måske lidt nemmere for os at kortlægge. Så det ser jeg som en styrke. Det virker faktisk meget naturligt at se på det sammen. Jeg synes, man kommer hurtigt ind til, hvad sagens kerne har været siden det sidste besøg. Og man er jo vant til at sidde og se på telefonen, så jeg synes egentlig, det virker meget lige til. Også det her, at der er nogle konkrete ting, man i hvert fald som patient eller som bruger af den, er nødt til at opdatere. Det gør også, der er noget konkret, man sådan kan gå ud fra.